Her i udkanten af Valby ligger Carlsberg Bryggerierne, Danmarks største internationale bryggeri. Bryggeriet blev grundlagt i 1847 af J.C. Jacobsen, hvorefter hans søn Carl åbnede sin afdeling Ny Carlsberg i 1881. Det blev et selvstændigt bryggeri, der på alle måder var mere storslået end sin fars, både i byggestil og i sin brug af symboler. Af de symboler, der blev brugt, er det, der går mest igen, svastikaet. Eller det, de fleste kender som hagekorset, nazisternes førende symbol. Men hvordan kan det være, at Carl Jacobsen brugte dette symbol mange år før nazisterne? Og hvad betød det for ham, siden det optrådte i næsten alt, hvad han havde med at gøre? Det bliver brugt, fordi at det betegner en urkraft i mennesket, set med hans øjne. Og det, man skal tænke på, når man ser porten her og ser ned ad gaden, så skal man tænke på, at han opfatter alt det her som noget, der skal opdrage folk. Altså, man skal blive forandret af at se på de her bygninger. Så når vi ser det alle mulige steder, på stenene, på toppen af porten, på det, så er det, fordi han opfatter det som et stærkt symbol. Og han tror, og det kan man se på alting, at symbolerne virker i en eller anden forstand. Carl Jacobsen var meget andet end en brygger. Han var et meget kulturelt menneske og var medvirkende til opførelse af adskillige monumenter og bygninger i sin levetid. Blandt andet Jesuskirken i Valby, som også blev udsmykket med svastika. Carl Jacobsen var desuden en stor samler og opdagelsesrejsende, og i 1891 indviede han Ny Carlsberg Glyptotek, som er verdenskendt for dets antikke samlinger, som Carl stillede til rådighed for offentligheden. Også her på Glyptoteket blev svastikaet et fremtrædende symbol. Hagekorset eller svastikaet er et urgammelt symbol, som er tolket på mange forskellige måder. Nogle siger, at det er solsymbol, og andre siger, at det er en form for dynamisk bevægelsesymbol, altså cirkel- og cykliske bevægelser. Der er mange tanker om det, men vi kan i hvert fald følge det flere tusind år tilbage. Og vi ser det altså i brug i højkulturen omkring Middelhavet. Og den her interesse for middelhavsområdets højkultur gjorde, at han på det tidlige tidspunkt fattede, skal vi sige, sympati for hagekorset, for svastikaet, som jo på det tidspunkt var et fuldstændig uskyldigt og meget smukt gammelt symbol. Men der var ikke desto mindre grupper på samme tidspunkt, der forbandt svastikaet med noget dybere i den menneskelige kulturarv. Æren med korset og de der idéer skyldes en mand, der hedder Guido von Liszt. Guido von Liszt lavede en slags religion i slutningen af 1800-tallet, som han kaldte ariosofi, hvor han mente, at han ved en meget selektiv læsning af oldnordiske kilder kunne komme frem til, at man kunne finde ariernes oprindelige religion. Og det er selvfølgelig de tanker, som helt indlysende har en stor indflydelse på herr Hitler. Nazisternes udnyttelse af svastikaet gjorde, at symbolet fik en helt ny betydning. Det blev nu til noget, der var synonymt med krig og ondskab. Dette fik også en indflydelse på Carlsbergs brug af symbolet, og efter krigen var der flere steder, hvor man besluttede sig at fjerne det. Se her på stolperne til lågerne ind til anlægget, der, som er støbejern. Der er hagekorsene ikke fjernet. Der er man til gengæld gået ret hårdt til værks. Der er hagekorsene faktisk kukket så meget op, så man ikke længere kan se, hvad det i sin tid har forestillet. Og på den meget symbolladede skorsten, vi har herhenne, Der har vi altså engang haft svastikaer, som er blevet fjernet. Formentlig fordi de ragede op i landskabet, var meget synlige, og folk har lagt mærke til dem. Mennesker, der faktisk ikke har lagt mærke til den forgyldte svastika på toppen der, netop fordi den er forgyldt, man kan næsten ikke se den med solens skin. Og når man har lavet hagekorsen stå på mindre synlige steder, så kan det være, fordi man har haft en forhåbning om, at man efter krigens lykkelige afslutning, det vil sige efter et nederlag til Tyskland, kunne vende tilbage til hagekorset som varme.